har vi vores Flair APV blæsepistol. Her bruger jeg vores Flair blæsepistol med vores 230 volts kompressor. Som du kan se her, så har den en kort aluminiums injektordyse. Den leverer utrolig blæseeffekt, som er utrolig lydsvag med sin 59 dBA. Med et luftforbrug, der er cirka 3 gange mindre end en traditionel blæsepistol. Flairs blæsepistoler er skabt med fokus på lang levetid og robusthed. Uanset om du arbejder på en byggeplads, værksted eller derhjemme, vil denne blæsepistol imponere med sin ydeevne. Her får du en blæsepistol, der sætter standarden for effektivitet og holdbarhed. Læs mere om vores Flair blæsepistoler på Folke Larsen.